sammen, velkommen til min video. I dag skal vi lave sådan en video, hvor det er også vi skal snakke, fordi det er vores første video. Ja, vi skal lige snakke om det. Og vi vil bare gerne lige sådan spørge om, hvordan er det egentlig at lave en video? Ja. Vi spørger sådan, hvordan er det at lave en video? Sådan. Ja. Det er jo første gang, vi laver. Jeg henter lige noget. Venner, vi er hos Angelina. Vi er ikke hos mig, fordi hos mig kan vi ikke gøre noget. Okay. Læs det lige. Hvis alle var unikke. Hvis alle er unikke, hvem er så normal? Mig og Angelina. Ja, selvfølgelig også to. Men selvfølgelig skal I det abonnere os. Vi siger bare til jer, men skal jeg sige, hvorfor vi... vores kanal hedder ikke Mohammed og Angelina. Ja. Fordi Angelina har ikke et nummer. Vi gør det for iPad. Ja. Og vi vil gerne sådan... Så står der bare hendes storesøsters. Ja, min storesøster. Ja, så I skal bare skrive... Ja, I skriver bare... Noget. Det er Angelina, der er lavet for 2-3 år siden. Mig og Angelina, vi er gået på den samme børnehave. Og vi er 9 år, begge to. Det var lidt kedeligt derinde, når vi gik i den samme børnehave. Vi blev hele tiden afleveret sammen, og vi blev også hele tiden født sammen. Men vi er 2 måneder forskel. Ja, jeg er større end ham. Hun har fødselsdag den marts, jeg har fødselsdag i maj. Jeg har den 21, hun har den 26. Se, det er noget, han har lavet. Ja. Og det her, det er noget, jeg har lavet. Og det er noget, jeg har lavet. Nej. Men vores yndlingsven, som hedder Victoria, hun har også en kanal. Ja, Sabina og Victoria, det var vores yndlingsvenner. Ja. Sabina har lavet sådan en her til mig. I spørger bare Victoria Sabine, og så sender vi bare til jer. Ja, I skal bare skrive Sabina og Victoria, så kommer det frem. Har du hovedet i en telefon, der kan være herinde? Kan det godt være der? Ja, men du skal ikke pille tingene. Okay, jeg håber, I godt kan lide den her video. Men selvfølgelig skal den også være lidt længere næste gang, ikke? Men nej, det må gerne være længere nu. Vi skal vi laver en rigtig lang en næste gang. Men jeg håber, I kunne lide den. Vi ses! Kan I se farvel? Farvel! Vi ses næste video. Abonner og likes. Ja, virkelig meget. Vi ses! Og skriv kommentarer.